Jamen, vores idé er egentlig lidt at male et billede i hovedet på folk om, hvor stort et dilemma der kan være, hvis man gerne vil frem med noget. Og det her tilfælde er det så bare, hvor vi har en fyr, som får slået øjnene op for træning, og så bliver nødt til at udelukke en masse ting, såsom fest og druk og sine venner, da der træning kommer rigtig meget tid. Og ved at du ligesom udelukker fest og druk og venner, kan man for eksempel ende med at blive rigtig ensom og blive for eksempel malplaceret og sat lidt i bås. Og så har vi vores first frame, hvor hovedpersonen sidder midt i en samtale med sine venner, og hvor han så bliver påvirket af de sociale medier, hvor han ser nogle træningsvideoer, som så virkelig slår øjnene op for ham, for træning. Nå, var jeg også eller i lørdags? Nej, jeg var der ikke. Jeg var der. Det var meget hyggeligt, men det var lidt akavet med ens familie. Hvem skulle sige hej og sådan noget? Hvad? Det er lige, hvem du kører sig selv. Var der mange mennesker? Bare ved ikke, 40 eller sådan noget. Var ikke ret meget mad og sådan noget? Jo. Og så vores idé, at han stille og roligt, så skal jeg begynde at træne derhjemme, og så mere og mere intensivt. Og så melde sig ind i fitnesscenter, og så begynde at ligesom fravælge vennerne stort set hver gang frem for træning. Vi har taget rigtig meget inspiration i Rocky, hvor vi så også lægger et klip ind lige om 2 sekunder. Men altså også hele det der med den der proces med, at du går fra at være ikke specielt god til noget, og så træne dig op til at blive bedre. Ja. Og alt det, der så hører imellem hele den proces. Ja, så laver en montageklipning med en masse træning med vores hovedperson. Vores målgruppe er helt klart unge, fordi de fleste unge bliver sat i den her situation, hvor man skal til at tage en beslutning om, om man vil det ene eller det andet. Ja.